Her er en tiger. Tiger. Goddag. Nu skal det handle om mig, det største kattedyr i verden. Og flotteste. Tigeren bor i skove og jungler i Asien. Den er kendt for sin flotte orange pels med sorte striber. Den har faktisk striber helt om på halen. Den har også striber i hovedet og lange hvide knurhår. Se, den løfter lige den ene overlæb lidt. Hvorfor tror du, den gør det? Nu slikker den sig om munden. Tigerens striber gør, at man næsten ikke kan se den, når den gemmer sig i græsset. Kan du se den? Du kan ikke se mig, vel? Pist væk er jeg. Ja. Jeg vinder altid i gemmeleje. Jeg er bare så god til det. Nå, der var den. Der findes faktisk også hvide tigere. De er meget sjældne. De lever kun i zoologiske haver og ikke i naturen. Jeg har et spørgsmål til dig. Hvilken tiger er flottest? Er det en hvid eller en orange? Jeg ved godt, hvad du tænker. Orange, ikke? Smag på ordet. Orange. Lækkert, ikke? Altså, jeg synes da også, de her hvide tigerunger. De er da også ret søde. Synes du ikke? Ej, de der var slet ikke fair. De der alt for nuttede, de der tigerunger. Det er snyd. Tigeren er et truet dyr. Det betyder, at der ikke er særlig mange af dem i verden. De her tre dyr, de er også truede. Kan du lige finde gorillaen? Ja, det var gorillaen. Kan du nu finde isbjørnen? Ja, det var isbjørnen. Kan du nu finde den røde panda? Det er rigtigt. Det var den røde panda. Alle dyrene er altså truede, ligesom tigeren. Så vi mennesker skal gøre alt, hvad vi kan for at passe på dem. En tiger kan faktisk ikke løbe hurtigt så længe ad gangen, for den er så stor og tung. Så derfor lægger den sig rigtig meget på lur, når den skal fange noget at spise. Den sniger sig ind på sit bytte, altså det, den gerne vil spise. Og så bruger den sine kæmpe store hjørnetænder til at fange sit bytte med. Og så kan den spise det. En tiger spiser for eksempel hjorte eller vildsvin. Den kan også finde på at spise en stor okse. Så det er et rovdyr, for den spiser kød. Det sidste dyr, jeg spiste, sagde, at planter er sundere. Så nu prøver jeg det her græs. Jamen altså, det er jo helt umuligt at spise det her. Tørt og kedeligt. Føj. Må det her kunne være bedre? Nej, for os kødædere kan græs kun bruges til at rulle sig i. Var der nogen, der sagde kød? Det var bedre det her. Det passer lige til en stærk tiger som mig. Hvis en tiger bor i en zoologisk have, så kan de finde på at hænge kødet op, så den skal hoppe efter det. Prøv at se.
Oj, lige ned i vandet. De fleste i kattefamilien, de kan ikke lide vand. Men det kan tigeren. Den elsker faktisk vand. Den bruger også vandet til at køle sig ned med. Har du nogensinde set, når en kat den slikker sin pels? En tiger gør det samme. Den gør det for at holde sig ren. Det er vigtigt for en tiger som mig. Så flot, at jeg skinner som solen, så jeg vasker mig lige lidt. Åh nej, nu skete det igen. Jeg hader hår i halsen. Nu overgår jeg ikke mere for i dag. Kan du høre det? Den spinder som en kat, når den sover. Kan du høre det? Du har set et afsnit af Blå Ballon. Hvis du går ind på vores kanal, så kan du se mange flere sjove film.